Halløj 8C og velkommen til modul 6, eller modul 1 uge 2. Der er dem af jer, der endnu ikke har afleveret statusen. I må meget gerne aflevere dem allersenest onsdag, så jeg kan få jer i gang med jeres personlige læringsopgaver. Derudover så er gangen i dag reserveret til noget lidt anderledes matematik. Vi skal nemlig ind og spille noget matematik online. Hvis man går ind på hjemmesiden matematikspil.dk, så ligger der ligger også et link under den her video, men så ligger der nogle forskellige muligheder, f.eks. det, der hedder Matematikkongen. Det går ud på, at man trykker spil, så kan man vælge, hvilket niveau man vil spille på. Det kunne være, det var level 3, og så måske, hvilket emne man gerne vil spille med. Vi kunne godt tænke os plus, så trykker vi play, så kommer den frem her. Det er altså zombier, der angriber en slot hele tiden. Så hvis nu stiller den et regnestykke, og zombien kommer tættere og tættere på. Hvis vi nu skriver 173, så får den en pil eller et spyd lige i nakken. Og så kan I se, så kommer der flere og flere. Nu tog vi level 3, det er meget svært. Så vi prøver det igen. Så er den væk. Yes. Et andet af de spil, der lå inde på Matematikspil Online, det er det spil, der hedder Skateboard Matematik. Der kunne vi gælder det om også at svare rigtigt på regnestykker. Der var den. Eller hvad? Skal vi have noget bund? Yes. Hernede. Det vil sige, at man kører afsted på et skateboard, og så gælder det om at svare rigtigt. Det vi arbejder på her, det er også plus, eller gangestykker, undskyld. 5 gange 6. Nej, nu var jeg for langsom. Pokkers, vi prøver igen. 6 gange 6, det er 36. Så når den kommer til forhindringen, så flyver den over det. Wow. Hvis man nu heller ikke lige synes, det er det fedeste spil, så er der jo selvfølgelig også mulighed for 2048, hvor det gælder om at få tallene til at glide sammen, sådan at man får det højeste tal. Det kan være, at jeg prøver at slå min rekord her. Det kan jeg også meget hurtigt gå galt. Når man ikke har flere felter, så er man færdig med spillet. Så må man bare trykke prøve igen. Der er også nogle versioner, hvor man kan komme højere op. Jeg mener, det hedder 4096 og så videre fremdeles deropad. Yes. Hvis man nu hellere vil ind på Digipuzzle, så kender jeg også den. Rigtig god fornøjelse. Jeg håber, I hygger jer med det. Kan I have det godt.